Okay. Oh, nu blev vi smidt ud. Tak for det. Tak for det. Oh no. Vi er smidt ud for glu. Okay, gamers. Guys, velkommen til dagens video. Det vi skal i dag gøre, det er fordi vi er nødt til at så fortsætte succesen. Sidste gang jeg lavede sådan en video her, der var det sammen med min kammerat Søren, hvor der var at vi var, hvad kan man sige? Vi var inde og få lidt sushi. Jeg skal nok ikke have dipdapper på, når jeg skal køre. To sek. Okay, gamers. Men som sagt, sidste gang, så var jeg inde med Søren for at lave min træningsserie, hvor vi lavede lidt mavetræning, hvor vi spiste noget running. Det var mum. Men i dag, der skal vi prøve at lave samme challenge. Vi skal se, hvor meget plads der kan være i vores maver. Men med spare ribs, fordi Bones, de har et eller andet, nej ikke Bones, Jensens Bøfhus, de har et eller andet tilbud, hvor man kan spise all you can eat for 150 kroner resten af måneden. Så det er ikke et engangsbeløb. Du betaler. Når du skal spise dig. Sjovt nok. Så det er det, vi skal ind og gøre. Jeg har en kammerat, der er Jacob. Han skal ikke spise noget. Jeg har en kammerat, der er Mads. Han er en hakket marker, og han har også en god mave. Den er også sådan, han har fået sådan den der six-pack spare ribs. Og så en af hans kammerater, som jeg ikke har mødt nu. Men han skulle også være en hakket marker, der godt kan lide at spise noget mad. Så ja. Vi ses derinde. Det er koldt. Den gør det. Ah, der holder du fint. Lidt mere plads nu, ikke? Pivfræk. Åh nej, jeg spændte ikke selen, de monetized. Velkommen til gamers. Fuck dig. Mavetræning, det er det. Oh, nej, det er hans form for mavetræning. Det er det mavetræning, jo. Man træner den til, men man udvider den jo. Og Mads, er du klar til mum? Er du klar? Nej. Runde 1, men hvor mange tallerkener har du regnet med at spise? 4 mindst. Øj, en lang satan, mand. Nu skal der lige trades en gang. Det er salaten. Den kan vi ikke lide. En god omgang koldslår. Salat, det er for pussies. Ja, du spiser det hele tiden, så lader den. Og gør de fisse. Jeg er en mand af kultur, kan du se. Hvad laver du? Skal jeg ud, så de lige til at have æde, jo. Can you eat pussy like that? Det er lømmen, det er lidt varmt. Lidt. Hvis du får øjnene, træk med en af dem, så lige skal sige, vi skal have flere. Ja, wow. Det er bedre end fisse, det her. Jeg tror, det bare får den i boks. Jeg skulle ikke tage hoodie på, jeg kan mærke sved. Har du trøjerne? Du har også vesten på. Hvorfor har du også meget tøj på? Hold sammen med en bestykke i... Jeg skulle ikke være i byen. Regner du selv med, at du kan lade være med at komme i byen? Og så var vi hjemme, men vi var hjemme og skift. Og så var han en flot ung mand. Så er der refill time. Bare fucking sulten i dag, jeg er ikke spist ordentligt. Skal man vente til de kommer, eller kan man gå op og råbe? Jeg er gang midt. Hvad? Jeg er gang midt. Det er overhovedet heller. Jeg kunne tage sådan en fad mere. De skal bare lade være med at være så lang tid om det. Det her er bare honest review, man. Man skal vente fucking lang tid på maden. Unbiased. Ja, unbiased er vi enige, man. Kan vi få en 3 liter, så 4 tallerkener med herovre? Med bordshow, tak. Bordshow. Jeg lover det, det der. Og i livestream. Jeg kan bare klippe det fra. Nogle af de ting, vi sagde, det var også bare... Da I sagde inde på bunge, så... så gik I hen bag mig hver gang, fordi de afleverede maden til dem, de afleverede maden. Jamen, hvis de gør det, vi har optog, ja. Der var en anden, hun havde stået oppe i barnet og været inde på Twitch, skulle jeg se. Hun var inde på Twitch, skulle jeg se. Sygt. Det er altså god outreach til nye viewers. Det er sådan, jeg får flere viewers på Twitch. Hvordan har du 100.000 på Twitch, mand? Jeg spiser meget ude. Nå, men jeg tænker lige, at vi står i kamera og så venter til, at der kommer en ny portion. Mads, hvad er status på den første omgang spare ribs? Det mangler flere. Ja, gør vi ikke det? Jo. Problemet er jo lidt, fordi det har mine forældre i hvert fald fortalt mig, hvor desto længere tid du venter med ligesom at spise noget mere mad, desto mere mæt bliver du. Det har du hørt før, ikke? Så nu får de også bare til at vente, så vi bliver mætte. Og så når vi får næste portion, kan vi ikke få en portion mere med. Det handler om at gøre hurtigt, jo. Så der er også stadig kan spise noget. Hvad? Jeg kan altid spise noget. Du kan ikke altid spise noget. Du spiser aldrig noget, når vi er ude at spise. Du skal bevise det hver dag, jeg er enig. Okay. Jeg spiser det hele. Vi skal nok lov, vi spiser det. Eller skal vi 50 på ben, der ligger? Ja, men bare fyr på. Tak. Det var så lidt en sølle refill, det her. Du går for bare løs. Så vi har lige fået det. Vi skal så til at bestille, eller vi lige så lige bestille hvad? To plader mere, var det det? Eller mere, meget, det? Håber jeg. De er lidt nær med dem, han. Nær i røv. De er så altså lidt uambitiøse herinde. Vi får sådan en lille bakke der, sådan, hvor halvdelen af vores gamle ribs kan ligge i. Og så har vi også lige fået den der en halvdel der. Vi er oppe på halvanden hver. Det skal så altså gå lidt hurtigere, hvis det er, vi når at blive mæt inden, jo. Det går ikke. Mindst 4-5. Mindst 4-5, ja. Var du tilfreds, Mads? Nej. Det kunne godt have gået lidt hurtigere, kunne det ikke det? Meget hurtigere. Det ødelægger hele vores challenge, jo. Når det er running sushi, der kunne vi bare tage vi bare på den der... Kan vi lave en med Mads også med running sushi, eller hvad er det? I morgen? Ja, jeg er klar. Prøv med min aftale der. Lidt 4 personer. Jeg synes godt ikke, det er uambitiøst, hvis vi kun får en halv hver. Det er sådan lidt... Det er så bare en fisk, en lille bare sådan chokoladesauce derovenpå. Væk med den. Må det godt lave nogle flere tallerkener? Mange flere. Det begynder bare sådan at blive lidt klamme nu, fordi de er sådan seriøse i starten. Nu er de jo bare begyndt sådan, nu skal de bare have nogen. Og mindre nu, ja. Er det? Men jeg er næsten værd med en tredje. De må da altså godt lige tage sig sammen en gang. Vi er kun på 2 rib. Det er jo selvfølgelig konstruktiv kritik, men når de ser sådan nogle 3 store mænd, og så mig jo, så må de jo godt lige svinge nogen
svinge nogle spareribs på med det samme allerede. Vi skulle bare ind og guffe jo. Altså, vi bestiller os fire mand, bestiller spareribs lige ved tom. Nå, der burde være en eller anden klokke, der ringer sådan, okay, de skal nok have meget. De skal lige ned til slagteren. De skal ned til slagteren. De var fremme, der tjeneren til at løbe ud ned til slagteren for efter nyt kød. Der er pause på nu, eller? Ja, det tror jeg, vi lige... Ja, vi starter lige ud. Ja. Hvad laver I, drenge? I er jo hele tiden, hver gang kommer ned, så er det nye, jo. Vi er jo ventet så lang tid. Jamen, vi har da fået en god portion nu. For en gang så lang tid, mand. Det er så lang tid, det er altså, det er altså ringt, det her. Ja, vi skal godt tage en portion til. Ja, en portion mere. Kan vi ikke lige lave det også? Er I mand eller mus? Vi er mand. Okay, vi tager en. En til. Jeg bruger lidt fedt på kroppen, ligesom ham er Jax her. Wow. En enkelt gang mere til hver. Ja, lad os gøre det. That'll do, Donnie. That'll do. En cola mere. Hvad er en cola? Ja, stor cola. Kan vi ikke også få nogle servietter? Nej. Det var min opgave. Det var min plan. Det var, at I skulle have servietter første gang, så får I det noget. Eller er der... lad nu være med det. Skal vi sætte op og se dig æde i stedet for sådan... Skal vi se mig æde? Ja. Seks fede dyr. Nej, det var hvor mange... Et rib, det er cirka lidt over to. Så I får rib på det. Er det her en? Cirka. Du kender din glashund. Hvad mener jeg? Er der ikke nogen hund? Skal du i gulvet, din hyæner? Jeg moser dig. Så bliver han blevet 300% content der. Skal du allerede op, mand? Nej. Så der var her. Okay. Er der et eller andet, jeg skal fjerne, for I får noget mere plads? du må godt tage ham her. Ja, ham der, den blev fyldt efter en aflæsning næsten. Så vil han tage en personlig challenge, som at spise os under bordet. Hvis I den, der spiser flest, tager i aften, jeg går op ind og kaster monster. Er den i orden? Jeg vil have det. Så ved du jo, at det er ham, der han blev ved med at æde. Så går der lidt konkurrence ind nu. Jeg tror, at der svarer til en rib nu, så jeg er på de tre ribs. Jeg gider det sådan en gang, fordi jeg ved, der er en her, der bare vil æde og æde og æde. Jeg spiser aften. Ja. Det er der skræmmer over mest. Sådan, sådan. Her for det. Jeg begynder at blive tung nu. Jeg går efter at få de sukkerfri, kaloriefri monster. Det er derfor, jeg spiser 4.000 kalorier i asparagus nu. Nick. Og så er nogen af jer, der skal mere, eller? Bare endnu med, at vi har bestilt lidt omgang mere. Ja, du har. Det er fandme også min skille. Ja, din. Ej, man står presset. Altså. Jeg har siddet og lavet engelsk i eftermiddagen. Men det her, det er hårdt arbejde. Ja. Det er ikke en af de små portioner. For helvede. Så værsgo. Ej, den bliver også mindst, når dobbelt, så ved I det. Ja, hvad har vi sagt ja til? Ja, så er jeg nødt til at tage mig sammen nu igen. Jamen, skal vi lige fortsætte? Det der fuck ham i røven, mand. Jeg siger, I bor bare til en mand per mand. Hvad er der for noget, så starte ud med at give jer sådan... Ja, og så kommer over på to fad. Så kommer man over med sådan 15 på 1 nu. Kan du ikke starte med det der? Måske skal vi bare teste dem, eller seriøst eller ej. Jeg tror bare, de hygger sig ud i køkkenet nu. Det vil være fyraften snart. Vi har fået den der portion med her. Og vinderen får en kasse monster, den der spiser mest. Jo, det er værd. Men fjerde plade. Det er jo uden sukker jo. Uha. Lige lave en statusopdatering her. Hvor mange er du oppe på? 4,5. Jeg tror, det var min tredje, det der. Er du på 4,5? Vi er oppe på det samme. Ja. Jeg er også to. Men jeg har lige spist min tredje. Så er det også. Jamen, det tror jeg også. Er du på 4,5? Jamen, vi har siddet og tømt den plade her også. Hvor mange er du oppe på så? Også 4,5. Fuck, man, du er lidt bagud med, synes jeg. Du løber rigtig op til dit image, synes jeg. Nej, det går drøjt i dag. Den har i hvert fald ikke gået på Tinder. Så jeg bliver nødt til at have din Tinder-profil her, så er jeg nødt til at skrive, at jeg kun ud 3 spares, mens min kammerat er ud 5. Det er i orden, det der, Mads. Du skal holde maven, jo. Jamen, det er også mavetræning, det her. Du skal da få den til at være større. Okay. Er det personligt nu? Nej, jeg er personligt træner. Ja, I spiser mad. Det her er den sidste i nummer 5. Kæft en gamer. Jeg tror, der er for måneden. Ja, skal vi kalde en spænd og sige, at vi deler måneden? Jeg er nok på 5. 5. Jeg er nok på 3. 6. Au! Hvis det er uafgjort, så er jeg givet dig en kasse monster. Nej, vi havde lige et aftale der. Nå, men så går jeg i gang igen. I er ikke færdige, boys. Jeg har spist flest, men de udfordrer mig ikke længere. Du har 50 kroner per ben, jo. Prøv at tælle, hvor mange ben er det. Tæl hvor mange ben. Det er jo det, jeg sagde, jo altid. Du kan godt huske, at du har 50 kroner per ben. Ej, det kan jeg huske, jeg er dement. Det er fordi, vi fik lov til at vente så længe, jo. Så fik vi bare lov til at blive med. Ja, det der gik sgu da. Prøv at høre, du snyder jo også. Prøv at høre, du starter med at give os lidt ben. Så lige pludselig begynder jeg bare, lige pludselig kommer de bare flyvende. Den sidste, det var en special hilsen til køkkenet. Det er sgu ikke min. Hvis det stod til mig, så fik I fandme ikke mere. Det er ligesom at gå fra en grøn spisbed på en sort, mand. Jeg er træt af det her, Rennie. Jeg får ikke for at rende længere gange op i trapperen, jo. Så jeg kan lige så komme ud. Der er en gris, der er lidt for det der.
Så hvis jeg har spist 5 af sådan nogle der, cirka. Lidt større nemt der. Som du ikke har. Nej, 3 hedder det. Jeg har spist 3. Ja, ja. Ja, jeg fik lov til at vente så længe jo. Jo, fordi så får man lige lov til sådan lige at blive med en gang. Jeg tror du var god at se det der med vand, og jeg ved ikke hvad det er. Ja. Så bliver man ikke så mæt. Nej, det er så, man lettere kan få det ned. Skal det sært? Skal det sært? Er det soft, der er salibetum? Tror jeg lige, jeg lægger mig lidt. Jeg kender sådan godt køkkenet derinde bagved efter tiden, faktisk. Ja, du lavede det. Jeg har lavet det herinde, så. Okay, hvor går man sagen ind? Deroppe. Lige hopper han der ovenpå. Ja, og lige igennem der, så kommer køkkenet. Ja. Hvis jeg går hjem i din lejlighed, så kommer jeg også ind i køkkenet, hvis jeg går igennem der jo. Ja. Så det er jo et vildt begreb, Michael. Jeg har været herude. Det er ikke skidt, eller hvad? Jo. Og Ries, de kan også flyve, eller hvad? Nå, du er flot. Ej, de kan ikke flyve længere. Hvad skulle jeg have? Jeg tror bare, jeg skal regning i hvert fald. Og så noget toiletpapir med hjem. Har du styr på, hvor meget kød vi har spist? Overhovedet ikke. I kan tjekke, en refill, det er cirka en halv. Og der er 400 gram i en hel. 20 refill. Så det svarer nok til 10 hele, så lægger jeg, så er I nok smidt en hel væk også. Så 9 hele. Ej, en halv. Ej, en halv. Ej, hvor du det er. En halv, det der. I snyder. Jeg ved, at jeg kan samle 3 ben sammen herovre i kød, alt det her efterladt. I har spist meget i hvert fald. Ja, det tror jeg. Vi ikke spist nok. Nej, I har ikke spist nok. Ej, vi kommer tilbage. Det er det, når vi sidder og venter på det. Du siger, I ikke har spist nok, men var det bare en, du var en af dem, der stoppede med at spise det sidste jo. Jeg kan ikke blive ved med at spise, så ender bare. Jeg kan godt vente med at tage så langt, hvis det er. Så er det bare i gang, Mads. Nej, jeg gider ikke det her. Prøv, det var ikke til her. Det var fucking koldt, mand. Hvad er det for noget lort, du giver mig? Jeg skal have en vådserviet. Ja, det er rigtig nok. Så ikke kom tæt. Bare alt faktisk. Prøv at lige kolde. Du er ikke meget kold mad. Det er mad? Det er fordi, du har siddet og ventet på at spise det jo. Det er jo ikke vores skyld. Nej, vi venter på maden, og så... Men det har jeg ikke ventet på maden. De kom ned sammen med alle de andre. Var de også kolde, når jeg spiste dem? Ja. Jamen, det har du ikke brugt med også. Nu kan jeg godt spise kold mad. For fuck's sake, mand. Du skal stå lidt tidligere op, måske. Nej, jeg synes, du senere op. Senere op? Ja, op til klokken 5. Hvorfor er han så flab i dag, ham her? Jeg kommer fandme aldrig herinde igen. Så vi lige hurtigt med i dag her, så er det lige 4.000 gram. Ja, og så plus de 4 første. Og så plus de 4 første, ja. Det var jo 400 gram hver. Ja. Så den er i hvert fald lige sådan 1.400 i alt, eller sådan per mand. Fuck, du er tyk. Men prøv her, jeg kan stadig sidde og sige, at jeg er tyk, og så stadig have lidt. Det kan jeg også. Mave. Jeg kan også godt trække i min del. Kom så, vis den. Kom så. Oi. Ej. Stop. Jeg vil hellere have Red Bull. Det var en succesfuld game af. Jeg vil gerne sige tak for en god mavetræning i dag, boys, mand. Det var fandme vellykket. Jeg skal i hvert fald lige hjem og have en rest day her i morgen. Det er sikkert. Nej, vi skal træne i morgen. Ej, jeg skal have en rest day, jo. Det er også godt sikkert, det er. Nu er du flabet, hva'? Nu er du så flabet. Kan du skaffe bordet 3? Skal du Moses? Skal du Moses? Okay, nu bliver vi smidt. Tak for i dag. Oh no. Vi smidt ud for glup. Hvad så gamer? Skal du med på bloggen? Drenge. Hvad er I ude på den her tid aften, men er klokken ikke sådan 21? Ude at lave damer. Skal vi på stykke eller hvad? Ja, skal vi på stykke. Så tager vi i gaden, Kom så. Jeg skal lige lave en outro og sådan noget jo. Åh, min røv! Hvad fuck skal du stikke den op derfor, mand? Ingen gang flexleaset. Ja, ikke rigtigt, mand. Men guys, tak fordi I gad at være med i dagens video. Vi står lidt langt væk fra hinanden. Det er sådan lidt akavet sådan at være sammen med andre mennesker, vi er enige gamers. Hvad så, mand? Hvad så? Er det 5.000 likes, skal vi ud og spise sushi? To. Nej, jeg vil gerne ud og spise sushi.